En lille video, som egentlig lige så godt kunne have været, eller måske næsten bedre, bare en lydfil. Og man møder sig selv på et højere plan, sit dybeste indre, kald det bare din guide, din vejleder, hvad du vil. Men i bund og grund, så er det jo bare dig selv. Så hvis jeg har lyst, så vil jeg prøve at lave en lille meditationsguide her til at komme derhen, som jeg brugte en gang, da jeg afholdt lidt af den slags. Og nu da jeg alligevel holder her på en strand, nærmest, vil jeg lige prøve at lave en lille historie, der kan gå herfra. Forestil dig, at du er på stranden. Forestil dig nu bare, at du er her på stranden. Ikke? Du er her og ligger, sidder, filosoferer over hvem du egentlig er, hvad du er, hvorfor du er. Jeg egentlig gerne vil have svar på nogle spørgsmål måske her i livet. Og ligesom du bare sidder her i solen, og nu forestiller du sidder her og slapper dybt af, og falder næsten i søvn. Falder dybere og dybere ind i dig selv. Prøv at forestille dig på, at du bare næsten går i trance. Og du går dybere, dybere og dybere ind i dig selv. Men lige pludselig får du en følelse af, at der er noget, der kalder på dig. Noget, du er nødt til at følge. Og du rejser dig op og går ned til vandet. Og nede ved vandet føler du for at gå hen mod højre. Og ligesom du bare går derhen ad, får du endnu mere af den der følelse af, at der er noget, der drager dig, noget, der trækker i dig, noget, der vil snakke med dig. Og så du går langt hen ad stranden, kigget på stenene, set hvad der er, og fordybt dig i det hele. Og fordyber dig dybere og dybere i at bare forsvinder i at gå hen ad stranden. Og kommer du hen til, hvor der ligesom løber en lidt mere end en bæk, en lille flod ud i vandet. Den er lige stor nok til bare at gå hen igennem, så meget vand kommer der. Forestil dig, at det er lige vand nok. Og du får egentlig også en følelse af, at du burde følge den strøm. Du får lyst til at gå imod strømmen og se, hvor den går hen. Fordi der er noget den vej på, der trækker i dig. Noget, der ligesom vil have fat i dig. Og du går dybere og dybere ind i den følelse af at skulle den vej, så du følger det. Du følger vandet, strømmen, hen over en eng med blomster, græs, lidt vegetation. Det er lidt sumpet, det er lidt vanskeligt at komme igennem, men du klarer det fint. Men terrænet bliver mere og mere kedeligt, det bliver mere og mere busket. Det bliver mere og mere ufremkommeligt, så du må kæmpe lidt for at komme frem. Men du fortsætter, for du får mere og mere følelsen af, at der er noget, som vil snakke med dig. Noget besked til dig et eller andet sted derude. Så du går videre ind igennem, og det bliver mere og mere ufremkommeligt, og det bliver mere og mere snoet langs den her lille flod. Det begynder også at gå opad. Det begynder at blive stenet. Det begynder at blive mere og mere vanskeligt fremkommeligt. At du skal op af den der. Du må hive dig fat i vegetationen for at kravle op næsten langs floden, som nu er blevet til en rivende strøm deroppe, fordi den har delt så meget, kommer igennem stenen og gennem buskaget. Det er lidt vildt det hele. Men du kommer videre op, selvom det er vanskeligt. Vanskeligt er det selvfølgelig at kravle op
Du må næsten kravle på alle 4 op ad skrænten og hive det op. Det bliver mere og mere ufremkommeligt. Det er også fedtet og glat. Men du føler mere og mere, at der er endnu mere, der trækker i dig. Det trækker dybere og dybere i dig. Du er nødt til at komme frem. Ligegyldigt hvad, så skal du frem. Du vil frem. Så du kæmper dig vej op igennem. Hiver, krasser dig lidt, gør du også på nogle tårner. Og grenene er vanskelige, svirper på dig. Det er vanskeligt at komme frem, men du må frem. Men terrænet begynder også ligesom at blive knap så stejlt. Men det bliver mere store sten og sager, du skal igennem, så det er lidt vanskeligere at finde frem mellem de store sten og andre halvstore sten, som du går og falder næsten på. Men du føler stadigvæk strømmen opad. Det er bare ikke så stejlt længere. Nu kommer du op, hvor det flader mere ud, og du går hen igennem den her nærmest sådan en stor stenørken, hvor der ikke rigtig er ret meget vegetation. Deroppe har du gået et stykke henad og fulgt det der, og vandet det efterhånden blev sådan et bredt sted, der flyder afsted mellem stenene og næsten en søagtig. Og du får en følelse af, at du skal over på den anden side. Du skal bare over på den anden side af det her vand. Og så er du nødt til at prøve at finde et sted, hvor du kan hoppe fra sten til sten. Og det er lidt vanskeligt, men det går fra sten til sten. Nogle gange fanger du lidt i, men det er ikke dybere end op til knæerne. Du kommer op igen. Og klarer dig, og strømmen er lidt stærk, men den er dog ikke stærkere, end du holder fast og kommer frem. Og du nærmer dig mere og mere den anden side, hvor du må vade frem. Du går i vand op til livet, men strømmen er ikke så stærk lige der, så det går. Og det går efterhånden over til den anden side, hvor vandet bliver lavere. Og der går jeg mellem stenene der, men der er ikke så mange sten længere. Det begynder ligesom at blive mere og mere jord, græs, siv og sager, der går hen igennem. Og det sidste ender du hen i sivene, og der er ikke meget vand tilbage, det er nærmest bare sumpe. Men du begynder der at blive skov. Men du må hen igennem skoven, for du føler mere og mere, at du er ved at være, hvor du er. Så du går igennem skoven. Den er som var lidt tæt, lidt tyk vegetation, og ender i en græsmark. En stor, fantastisk græsmark, hvor du står og kigger ud over en enorm sø. En enorm sø, hvor du kan se fuglene flyve rundt. Du kan ligefrem se fiskene leger i vandet. Det er helt unaturligt. Se træerne rundt omkring på den anden side af søen også. Større er den dog ikke. Du føler en fantastisk fred i den, og går derhen ad. Du må lige springe over en lille bæk. For over på den anden side af bækken kan du se, der er et kæmpe stort træ. Helt rigtig stort træ, der virkelig trækker i dig. Og du kommer hen til det træ, og ser, at der er en bænk. Men på den der bænk, hvor du egentlig gerne vil ligesom sidde, der er en person i forvejen, som du ikke rigtig kan se. Han ligner egentlig meget en skygge. Men en skygge er en person, der alligevel er der. Og du føler for at sætte dig ned ved siden af ham. Og du sidder der så ved siden af ham og siger ingenting. Men får den her dybe følelse af nærvær. Og ikke fordi han snakker til dig. Han overfører bare til dig. Eller hun, hvad du vil. Det er ligesom din dybere selv, din guide, hvad du vil. Og så sidder I bare der sammen og finder ud af, at I hører egentlig sammen. Eller du finder ud af, at du hører sammen. Og I er ét. Nu finder du så ud af, at det er lige nu, du kan spørge om næsten alt og få de svar, du gerne vil have. Så mens I bare sidder der i stilhed, så kast spørgsmålet ud om, hvad du gerne vil vide. Spørg om, hvad du vil, hvad du skal, hvem du er, eller ligegyldigt, hvad du vil. Eller den lige stå i stilhed, mens du arbejder med den dybere bevidsthed.
så ved jeg jo ikke, om du fik svar på dit spørgsmål, eller hvad du gerne ville vide. Men kom tilbage til virkeligheden, hvis du er langt væk. Kom tilbage til det sted, hvor du virkelig er. Og tænk nærmere over, hvad det var, du fik at vide. Hvad du følte, hvad du kom til. Og du kan jo gentage det her lige så ofte du vil, fra jeg lader videoen ligge. Jeg håber, du fik noget ud af det. Kom gerne med kommentarer, om du oplevede noget. Så det var da egentlig bare lige det. Hej.